Den næste forfatter, jeg vil fortælle jer lidt om i den her serie, er en dansk forfatter, som hedder Benny Andersen. Han blev født i 1929 i Vangede uden for København og døde den 16. august 2018. Benny Andersen er kendt som en meget folkekær forfatter. Han havde en evne til at skrive med afsæt i dagligdagens sprog, samtidig med at han kunne lege med mange af vores sproglige vendinger. På den måde blev han både kendt og elsket for sine humoristiske og overraskende sproglige påfund. Han havde også en stærk sans for at beskrive mennesket og dets møde med verden. Han har skrevet mange forskellige ting, både noveller, romaner, essays, digte og også børnelitteratur. Udover at være forfatter, så var Benny Andersen også komponist og pianist. Benny Andersen, han blev født i en arbejderfamilie i Vangede og blev nysproglig student i 1948. Så meget af hans tidlige ungdom i Danmark, det var også præget af den tyske besættelse. Efter et kort liv som kontorelev, så fik han job som barpianist. Men det holdt så kun indtil han fik succes med sin anden digtsamling, som hedder Kamera med køkkenadgang i 1962, og derefter satsede han alene på forfatterskabet. Hans første digtsamlinger fra 1960'erne, de bar meget præg af de traditionelle, tungsindige overvejelser over menneskets eksistentielle grundvilkår, som for eksempel livet, døden, kærligheden, kunsten og tiden. Men i løbet af 60'erne, så begyndte hans digte at vise hans egen særegne humoristiske sprogkunst. I hans tidlige lyrik ser vi også spor af den tendens i dansk 60'er litteratur, der kaldes for konfrontationsmodernismen, som var meget politisk. Politiske temaer kommer også op igen senere, hvor vi blandt andet kan se 70'ernes debat om dansk EU-medlemskab og samfundsdebat i øvrigt afspejlet i hans lyrik. Hvis vi bevæger os op til noget af det, han skrev i 90'erne, så vender han blandt andet blikket mod forholdet mellem danskere og indvandrere. Men som jeg sagde før, så har hans underfundige stil gjort ham til en meget læst og afholdt forfatter i Danmark. Han skriver med meget humor og skæve synsvinkler og puffer nogle gange lidt til danskernes dobbeltmoral. Han er også kendt for sit langvarige samarbejde med folkesangeren Poul Dissing, hvor de blandt andet har sat musik til nogle viser af Benny Andersen, der hedder Svantes viser. Så Benny Andersen, han modtog en del priser igennem sit liv. Blandt andet så modtog han Modersmålsprisen i 1985. Og det er en pris, som gives til mennesker i påskyndelse af deres fremragende brug af sproget over for brede kredse af befolkningen. Så det første værk af Benny Andersen, som jeg gerne vil fortælle lidt om her, det er Svantes viser. Og det er en lille roman med undertitlen En sanghistorie, og er en fortælling om, hvordan og hvorfor de sange, som bogen indeholder, er blevet til. Fortællingen handler om en midaldrende mand, som ikke har et særligt vellykket liv bag sig. Det er den melankolske Svante Svendsen, som skriver visetekster. Han er en opdigtet person, og bogens fortæller er Benny Andersen selv. I fortællingen fortæller Benny Andersen, at han mødte Svante i 1946, men at de mistede kontakten, indtil de så hinanden igen i 1960. Selvom de ikke havde meget til fælles, så blev de venner igen, indtil 1971, hvor Svante forsvandt og måske døde. Så det er dette skæve venskab, som romanen handler om. Og begge mænd skriver digte. Fortællingens Benny Andersen skriver modernistiske digte, i øvrigt med de samme titler, som de digte, den virkelige Benny Andersen skrev i 1960'erne. Svante bryder sig ikke særlig meget om disse digte. Hans egne digte er helt anderledes og har rim og rytme og handler om ham selv
og hans deprimerede tanker, følelser og skavanker. De handler også om Nina, som er kvinden, der er genstand for alle hans positive følelser, men hun har alligevel forladt ham. Og det er altså disse digte, som udgør Svantes viser. Svante Svendsen blev angiveligt født i Skåne i 1926, men 9 år gammel blev han væk fra sine forældre på færgen mellem Malmø og København, og siden har han måttet klare sig selv ved andres hjælp, som han udtrykker det selv. Hans historie er trist, og med en enkelt undtagelse er de digte, han skriver, også triste i deres udtryk. Man kunne også kalde dem galgenhumoristiske, og et eksempel på det, det er Svantes sorte dag. Her siger han blandt andet, jeg er træt af mig selv og mine plumper. Jeg har alt imod min krop. Hvad hjælper det, at leveren skrumper, når ens mave stadig svulmer op? Jeg lider af selvhad. Gid jeg var en smule selvglad. Svantes viser er altså også en sangbog. Og de sangbare digte, som Svante skal have skrevet og ladet Benny Andersen læse, indgår i fortællingen. Bagerst i bogen er de samlet og forsynet med noder. Det er sange, som egentlig ikke egner sig til fællessang. Alligevel er nogle af de 13 sange blevet folkeeje, og 4 af dem blev i 1989 ovenikøbet optaget i højskolesangbogen. En af de mest kendte sange er Svantes lykkelige dag, den eneste positive og optimistiske tekst i bogen. Det er en sang, som prøver at fastholde en række lykkelige øjeblikke. Den glade Nina, der synger i badet, og synet af hende med vådt hår, fuglene i det grønne uden for vinduet og kaffen, der er ved at være klar. At nogen mener, at denne tekst er det nærmeste, man kommer på dansk folkekarakter, det er én ting. Men en anden ting er, at man næppe kan forestille sig, at Svantes viser var blevet så udbredte, som de er, hvis det ikke havde været for Benny Andersen og hans musikalske samarbejde med Poul Dissing. Når man en gang lytter til hans specielle version af den her sang, så har man den i ørerne, mens man læser Svantes sangtekster. Jeg har indsat et link til Svantes lykkelige dag af Poul Dissing i videobeskrivelsen her, så I selv kan høre den, hvis I har lyst. Et andet godt eksempel på Benny Andersens evner til at lege med sproget, det ser vi blandt andet i børnebøgerne om Ejgil og Snøvsen. Vi har en talemåde på dansk, der hedder at gå fra snøvsen, og det betyder, at man mister selvkontrollen eller besindelsen. Det kan også betyde, at man bliver forvirret eller ude af sig selv. Så i bøgerne om Snøvsen, der opfinder Benny Andersen et lille dyr, der hedder Snøvsen, og det er så et lille dyr, der bliver forladt af alle. Og i bogen, der bliver Snøvsen så venner med drengen Ejgil, som får medlidenhed med ham, fordi han hele tiden bliver forladt. Men blandt Benny Andersens udgivelser, der findes der altså også mere alvorlig eksistentiel lyrik. Men hans store popularitet, den hænger altså især sammen med hans fremtoning som nationaldigter, der måske bedre end nogen anden har været i stand til at tolke det meget vanskeligt definerbare begreb, som hedder den danske folkesjæl. Så Benny Andersens styrke som digter er, som jeg sagde før, hans varme og underfundige humor og hans mange ordspil og mestring af det danske sprog, er altså noget helt unikt i hans forfatterskab. At han var en meget folkekær digter, kan vi også se ved, at han for eksempel har fået en gade opkaldt efter sig i den lille by Østermarie på Bornholm. Grunden til, at det lige er på Bornholm, som jo er lidt væk fra København, hvor han blev født, det skyldes, at Benny Andersen han faktisk startede sin karriere på Bornholm. Det fortalte han engang ved et arrangement på Bornholms Kunstmuseum. Benny Andersens allerførste job, det var som pianist på Dams Hotel i Rønne. Ifølge hans kontrakt dengang, så skulle Benny Andersen også synge, og efter han i et par uger havde undslået sig med dårlig hals, så måtte han altså til sidst gå i gang og begyndte så også selv at skrive tekster, fordi han synes meget, at det eksisterende materiale var for tåbeligt at lægge mund til.
Det er i hvert fald, hvad Kunstmuseet på Bornholm fortæller. Så det var lidt om Benny Andersen, og jeg vender tilbage igen snart med den næste forfatter. Hej hej! If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!